Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag så skal vi lave jellyfruit, og vi har allerede slet... Vi har allerede lavet nogle med multijuice. Og cola, en meget lille en, åbenbart. I strammer den lige. Som vi gerne vil vise jer, hvad man gør. Så ja. Det går faktisk ud på, at man skal have sådan noget... Staniol? Ja, staniol. Det er sådan noget her. Der er lige sådan noget her. Sådan noget her, vi bruger. Hvis I kan se det. Så nok lidt om, men altså, det er lige meget. Og så undervejs, så laver vi at vise, hvordan man gør. I skal først, I skal bruge en kop, og så skal I tage noget staniol, og det skal være ikke så meget. Det skal ikke være for meget staniol, fordi så kan det godt være, at det er for tykt. Og så ligger det sådan over her, og så sådan nu, så det bliver sådan en. Og så skal I tage noget, I må godt, ikke, man kan tage muligt. Det her, det er, hvad hedder det? Det er ikke saftevand, hvis I kan se det. Hvad hedder det? Det er sådan noget meget surt noget. Jeg ved ikke. Det er sådan lidt lime-agtigt drink det, eller noget. Det er noget, det er noget citron. Citron her? Det er det sureste, vi har. Ja, yeah. Så det er det. Det er en meget lille en, det er derfor. Det smager ikke godt, men altså, det laver vi alligevel, så. Det er lige meget. Vi laver til os hver, sådan... På den måde, hvis I ved det. Du vil lige åbne den. Men jeg har lavet den her til mig selv. Ja. Jeg har lavet den her. Hey, det er også min. Så jeg kan mig. Hey, det er også min. Hey, hvor er staniolen hen? Alt er væk. Det går ikke så godt. Nå, men altså. Det er det, undskyld for min fjerde smidt. Det er ikke engang sådan, den gør. Nej, men nu gør jeg sådan. Men okay. Jeg skal nok tage noget. Ja, ja. Blæ, blæ. Så tager jeg bare sådan. Blæ, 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 blæ. Det gør jeg. Nå, hvad skal jeg nu? Må jeg tage lidt af den cola? Tag noget vand. Vand er okay. Ulækkert. Vand er jo skide kedeligt. Det gør sig jo. Ulækkert. Det er sgu da kedeligt. Jeg skal have vand. Ej, jeg skal i hvert fald ikke have fejret. Det skal jeg sagt, men ikke. Ikke fejret. For det drikker man faktisk også. Skal vi have en stor en her? Wow, den er stor. Og bare lige det 100 år, siden jeg har lavet jellyfruit, så jeg er ikke... Ja, det kan jeg lige skrive i kommentaren. Hvornår sidst I har lavet jellyfruit? Så ja. Oh my god. Oh, så der bliver det sgu også lidt ud. Hvis I har nogle sådan små elastikker, så husk at bruge dem. Nogle små elastikker. Det er bare lidt tip. Hvis der I kan stramme den. Godt nok. Så har jeg lavet, altså de her ligner seriøst rigtig meget hinanden. Så vi ligner... De ligner seriøst rigtig meget hinanden, men den her bare lidt mørkere, den her lyser, hvis I kan se det. Eller på grund af solen, altså. Seriøst, ved vores felt, ikke også, Nasja? Så ligner det præcis det samme. Men den er lidt større. Undtagen i formen. Lidt større. Den der med farven. Jeg har lavet tre. Jeg har lavet fire. Jeg skal også have en stor ind. Nu kan du lige... Nu skal jeg have en kæmpe ind. Okay, det bliver en rigtig stor ind. Det her er en af de største, jeg har lavet. Men lad være med at gøre det for stort, fordi til sidst så kan man ikke styre det. Så står vi se. Så bare pas på det, I gør. Ja, bare pas sådan lidt. Lidt meget på. Bare pas sådan rigtig godt på. Fordi altså, det kan også blive rigtig... Jeg er færdig med min, tror jeg. Det kan også blive rigtig, rigtig slemt. Det kan også blive rigtig, så, ja. Rigtig klemt. Ja. Kan jeg prøve at tage min og drikke? Ej, det her bliver... Hvis I kan se det, ikke også? Det bliver mega stort.
Er du okay? Vi skal lave en kæmpe ind med vand. Er du klar til det? Okay, jeg skal lige finde mig. Jeg skulle da ikke nu. Men så tager man ikke næsen med og øjnene. Hvis du ved det. Nej, så skal du tæt til. Rip dig, hvis du må ud. Åh, det gjorde det sådan. Det var nemt. Hun gjorde det sådan. Når den kom ud. Sådan. Altså, det var bare sådan, at det var okay. Ja. Så indtil videre går min store vandting ballon. Rigtig godt. Rigtig godt. Ja, du sagde det ord, som jeg skulle tale. Og det var ikke særlig. Hvad hedder det? Den her elastik? Jeg tror ikke, der er flere. Skal vi prøve lige at se? Har du taget den? Jo, der er en her. Ja, så var du godt nok heldig. Ellers ved jeg, fik du mange. Det gør jeg noget, siger. Ja, jeg hører. Og der er sådan et snaps, altså. Nå. Hvor godt synes jeg, det her. Det var ikke meget vand. Jeg lykker også, den var mega stor, den der lige. Den er jeg lavet. Ja, det er den, jeg er ikke dum over. Hvad vil sige jeg? Okay. Åbne hun bare. Ej. Jeg er lidt bange. Det siger jeg bare. I hvert fald ikke mig. Så har jeg lavet en til... Nej. Fuck, hvor sindssygt. Okay, skal jeg prøve min nu? Ja, vi prøver at smage dem nu. Okay. Prøv den her lille cola. Og så skiftes vi. Jeg kan ikke se. Det smager godt. Okay, ja. Og vi ligger det på tallerkenen lige her ved siden af os. Hvis I ikke kan se den, så ja. Okay, for dig. Jeg tager den sure her. Hey, du har taget min sure. Nej, det er min egen. Okay. Den bliver fucking sur. Ej, ups. Okay, det er sådan en sur. Kom nu bare. Ikke lade sig til. Okay, og det her er, hvad hedder det? Multijuice. Bare lige for info. Ja. Vi siger, hvad det er, hvad vi drikker. Eller jellyfood heller. Den går den anden vej. Det var stærkt. Det var modigt og stærkt. Så lad os der. Brug, man kan ikke se mig. Sådan der. Okay. Jeg tager en vand. Ting. Jeg tager den sure helt til sidst. Jeg tager en vand. Jeg tager også vand. Så må min mund er for lille. Kom nu bare. Det nej, jeg lukker lidt over. Det var så dumt. Okay, så den her, det er Frost Multijuice. Altså, den her? Det er den her. Ja, det er lige meget om det er om, men det er mig. Så ja. Pant! Den er stor! Og min vand er dobbelt så stor. Den er meget større end din. Bare look. Kan man se forskel? Se, mine er lidt større. Jeg ved det godt, så jeg ser en par forskel. Mine er meget større. Ja, klart. Jeg tænker, jeg vil tage min lille... Jeg tager den lille, alt den her sureste bagefter. Little. Jeg var helt til sidst. Little. Ej, det er helt... Prøv at se. Little. Jeg var helt mærkeligt, og nu står jeg bare og rører ved det. Altså, jeg har ikke engang lyst til... Hvad? Var det surt? Du troede på mig. For satan. Det var. Min stund lige. Ja. Det bliver sgu meget underligt. Jeg har flere end dig. Du har en mere end mig. Ja. Yeah. Det er bare en lille pæve. Nå, hvordan gør jeg det sådan her? Kom så. Så synes jeg, skal lige
til jer. Hvad griner han? Stop. Tisel. Den sad i dig. Vi kunne alene lide det. Griffin Dog, Afropuff, Griffin Dog, en Slytherin. Okay. Ja. Jeg synes, det er bare sådan stor her. Griffin Dog. Åh, oh, nej. Den var fucking sur. Jeg skal tage mere i. Oh. Nej, det er ikke vores far, der. Han er blevet testet for corona. Se. Du har så store kinder, når du gør det der. Det der må være pinligt. Nu kommer vi. Nej, vi tager en lille en. Nu kommer vi til finalen. Vi kommer til finalen her. Jeg må ende med at gøre det her, fordi det her, ikke også? Det er det sure, men det ligner sådan lidt saftevand, citronsaftevand. Men, daddy. Men det her, det er altså citron. Og det er bare det sureste, det er det sureste. Klamme, halløj. Sur bedstefar. Sur bedstefar. Oh my god, nu koger du fanden med. Okay. Ej, kan jeg allerede mærke det. Smager det, ej, jeg kan allerede mærke det. Okay, jeg har strammet den ekstra meget. Det var ikke godt. Nu lægger vi det. Skal vi lave en kæmpe stor en med et andet juice? Med det her juice? Ej, nej. Så tager du det der, så tager det der. Nej, jeg tænker, vi skal tage noget godt ned. Vi skal tage noget... Tandpasta? Ej, fandme ikke kristalløg. Fandme ikke kristalløg med vand. Må jeg få det nu, eller? Det er fars. Okay, ja, vi laver to med, så du får den ene, jeg får den. Okay, så stopper lige med det der, så går det væk. Tak. Hvor er det der stagnol nu? Det er andet skuffen. Nå. Okay. Jeg laver en stor en til en kæmpe stor. Hvad synes I, jeg skal gøre næste gang, jeg skal lave denne fod? Skriv det lige ned i kommentaren, så vil jeg blive meget, meget glad. Jeg begynder at shout out andre. Så hvis I siger, please, shout out mig, så skal jeg nok gøre det. Så det er min Minecraft-video. Så er det lidt godt. Og det er godt, at sådan her gørs. Så kan jeg tage det her glas. Se. Kan I se det? Det er min søster, der hører det hele tiden. Tror mig, det er irriterende. Når det første platten får hovedet, så... Okay, det er blandet med i hvert fald det her. Jeg skal lave en mega stor en, der er blandet. Jeg blander det med den her. Den står her. Jeg skal se den. Og så blander jeg det med det her cola. Og så blander jeg det med det her. Så jeg har allerede puttet det her i. Så det stiller jeg bare lige herover. Godt. Så næste, det her cola. Ser lidt skins, jeg har i. Ja.
Det er fordi, den står særlig af Robux, så det er lige meget. Okay, så har jeg puttet kona i. Okay, husk lige at... Stop. Ja, nej. Jeg hedder Heimdall 12. Ja, det er lige meget. Det er mig. Det står i beskrivelsen, hvad hun hedder. Adopt me. Og så er den her tømt nu, og det har jeg også puttet i. Så mangler jeg bare den sidste ting, og det er selvfølgelig ud. Okay, den sidste ting, det er det her. Så jeg tror, det er stuestem, som jeg lige har prøvet før. Og så... Det tager så i nu. Så bliver det bare dobbelt så surt. Jeg sutter ikke en ged. Selvom nu har taget et par drys i, så stiller jeg lige herovre igen, hvor alle de andre ting er. Jeg kan klippe mig for. Ja, og i opdagen i Adopt Me, der er at... Ja, det er... Det ser fucking sådan her ud. Ups. Åh, hvor ulykkeligt. Hvad? Nu prøver jeg bare noget. Et eksperiment. Det er et dumt. Se alt det her. Ikke spekulerer jeg over, hvorfor jeg gør det her. Men det er fordi, jeg skal have en lille stik. Ellers skal jeg ikke det her. Nice job. Stop. Okay, I kan se her. At jeg putter den på rigtig, rigtig stramt. Sådan så det ikke går over. Sådan så det er fint. Det var sgu også flot. Jamen, jeg synes, jeg kører så. Så gør vi lige godt og grundigt. Okay, det her var den sidste. Prøv at se, hvor stramt den er nu. Så jeg skyller lige mine hænder, det er sådan noget, fordi de er så fedtet. Efter det sit hoved. Jeg tror mig, det var fedtet. Kom, jeg kan blive der. Ikke særlig godt, sætter bare. Sådan. Så er jeg nødt til at... Master! Så skal jeg hende her lige. Indtil videre må jeg kigge på den. Ja. Hvad sagde jeg til nu? Okay, jeg tager bare det kamera. Kan I se mig? Det er jo mega lyst. Okay, undskyld for det, men altså, det er... kommer du, Nastia? Åh, du skal fandme ikke række til mig. Hva? Kommer du, så kan se, hvad den har. Så, ja, Simon var også lige der. Det er min fire. Ja. Så det er sådan her, den ser ud helt præcis. Og det er fordi, jeg tager sådan en elastik på, fordi synes jeg, at det ikke går ud, når jeg gør sådan her så. Okay, jeg tror ikke, jeg kan tage den ind i munden, det siger jeg bare, altså, det tror jeg ikke. Men jeg kan lige stille den her. Fint. Ja, godt. Fik helt op i næsen. Højt. Jeg fik det seriøst helt op i næsen. Jeg var seriøst så meget, at min mund blev propfyldt. Blæh. Nu kan jeg bare smage det. Nå, men husk like, subscribe til den her video. Og husk at følge hende i beskrivelsen. Der er link til den her beskrivelsen, så... Ja, hej.